All right. Ja, så tager jeg hånden. Så er det sidste musikidol. Alle, der kan høre mig, knips en gang. Alle, der kan høre mig, knips en gang. Hvad er det, der er i gang i? Hvad fanden tror jeg, I er? Er I dumme eller hvad? Fra et Zoom-møde. Tak for tre gode år, I var så søde. I var faktisk ok, vi vil ikke støde. Det var os, der var fucked, vi var helt døde. Vi er klassen, der fik 12 i vores fremmøde. Gad ikke til elevers møde. Første række er helt øde. Vi kondolerer for de afdøde. Ah, hu på. Vi er done her, huden skal du nok få. Ey, ey. Hu på, klar til eksamen, nu det bare med at bestå. Ey, ey. Hu på. Slager klassen, ingen ønsker, de gik i H. Ey, ey, hu på. De vil hate på vores klasse, men det er ok. Tredje H eller hvad? Ingen ved, hvem vi er, men vi er skide ligeglad. Yo, tredje H, vi er så glade. Aldrig mere tredje A, I så fucking om at have. Tredje H eller hvad? Hvad fuck er et udvalg? Har vi et skoleblad? Tror vi er dumme, men nu ved I, vi er bad. Kender I os nu? Yes, eller hvad? Kom her lige fra bunden, og vi fortsætter nedad. 3% i mat, yo, klassen det vi ked af. 0-0 i alle fag, nej vi bærer ikke en af. Yeah. Vidt eller lukka, holder os munter. Indkort i lunder, spansk er bedrøvende, snittet går under. Fuck nu det, for vi hvad? For vi hår og vi glade, ja vi hår og vi glade. En død initiativ, H eller hvad? Ikke corona positiv, H eller hvad? Det må være det gode liv, ja H eller hvad? H er vi glade, ikke skole depressiv. H er vi glade, jo glæden er massiv. H er vi glade, nej ikke mere piv. Tiden den er inde, vi skal leve vores liv uden gym og ablativ. Tredje H eller hvad? Snittet af i bund, men vi er skidelige glade. Yo, H eller hvad? Usæt alle aflevinger, så er vi glade. Tredje H eller hvad? Tror vi the shit, men det er bare en facade. Tror vi er dumme, men nu ved I vi er bad. Kender I os nu? Eller hvad? Jo. Yeah. Vi tager det bare igen, det var pisse fedt. Så hvis I bare viber, så bliver det mega godt. Sikkert også wunderbare musik, man hører herinde, ja? Bro, kan man lave sådan en afslutningsvideo? Ja, vi fortsætter bare. Alle der kan styre nøgleknips en gang. Liebe Freunde, kæreste venner, I har jo ikke noget på hjerte. Tredje hundehoveder. Altså, hvem fanden er du? Moi? Ich bin Schnitzel Hans. Aber lad os nu vælte det gymnasium om kul. Ah, det er tredje hoved, mand. Vi får den op at stå. Tredje hoved, mand. Tredje hoved, mand. Endelig hoved på. Står alle tester. Sig det min sensor, det er mig, der styrer med stof. Katrin, for fanden, der findes ingen anden løsning til min ligning, helt uden sammenligning. Giver den gasser, uden passer, baller mere end andre klasser. Giver den gasser, uden passer, baller mere end andre klasser. Giver den gasser, uden passer, baller mere end andre klasser. Giver den gasser, uden passer, baller mere end andre klasser. Giver den gasser, passer baller mere end andre klasser. Giver den gasser, hun passer baller mere end andre klasser. Smarte Thomas må vi jo skaffe. Nu brygger han vores dag i en kop kaffe. Krøller eller ej, gik den gale vej. Hårer eller ej, gik den gale vej.
3E. Så tror de ej, det er lort. Nu skal I høre fucking dæmoner. Vi har taget jeres damer med Celeste til eksamener. Ja, hey Albert, du er fræk, når jeg kigger på dig. Skru nu ned for det lort, for jeg brækker mig på dig. Pigerne er nede med kyssesyge. Hvorfor dog? De er så røvsyge. I giver en mønt, når I sælger hus forbi. Men ved ikke, om det bliver 20 eller 10. Jeg ved godt, det kan være svært at forstå, hvordan det er, vi gør her i 3. H. Jeg ved godt, vi aldrig har åbnet et bog, men vi er højt oppe i skyen, hvor I aldrig kan nå. Jeg kysser med Chanel, jeg kysser med jer selv. Det er ikke mere tommel, selvom det kan lyde tommel. For vi har brug for at række skole. Jeg kan godt glemme alt om musik, ja, yeah, yeah, yeah. For I har musik af, hey, men du ved, det er fag. I sidder på tonen, ja, yeah, jeg kan nå. Nogen job på kunst, andre job på filmskolen. Jeg bruger min hjerte, du ved det, vi kæver vores kram. Vi har selv sendt en kriger til Amsterdam. Musik.